Her hos Diana Konservering skal vi til at lave en super spændende opgave. En dansk gæst har skudt en bushbuck og en karakal, og de skal laves som en action mount, og den glæder jeg mig virkelig til at lave. Her er bagenden af bushbucken blevet stillet op. Som I kan se, er der en solid forankring nede i bunden, og der sidder et rigtig stort stykke stål op igennem bagbenet, som skal holde selve monteringen. Så er vi i gang med at tilpasse mannequinen til skindet. Det her bliver en fantastisk action mount med en Cape Bushbuck og en karakal, der kommer springende ned og lander på ryggen af bushbucken. Så bliver skindet på bushbucken testfittet. Vi skal sikre os, at alle steder på kroppen passer skindet til mannequinen. For at sikre, at der er så lidt syning at se, har vi kun lavet et lille bitte snit om i nakken på bushbucken. Og her bliver skindet så krejet hen over hovedet. Det er skinnet til karakalen, så ved at blive testfittet på. Karakalen skal jo komme springende ned og lande på ryggen af bushbucken. Og her i baggrunden kan I se flere af de andre pull mounts, vi er i gang med at lave. Bushbuckens skin er nu blevet testfittet, og det passer fuldstændig på mannequinen. Når der så kommer lim indenunder, så skal det nok blive en fantastisk montering. Bare vent og se til, når først katten kommer til at suse ned her og lande på ryggen af bushbucken. Så kommer der lim på mannequinen af bushbucken, så at skinnet kan sidde i alle de små fine detaljer, vi laver med blodårer og muskler. Og både karakalen og bushbucken med at blive syet på. Så er skinnet blevet syet på, og nu begynder at arbejde med at få alle detaljerne sat i limen. Alle muskler og blodårer skal trækkes op, så det kommer til at se super livagtigt ud, når selve monteringen er færdig. Så skal hornene monteres på bushbucken. Det foregår med varmlim, og så bliver hornene skruet fast. Styk den træplade ind i mannequinen her nedenunder. Så kommer der lidt modellermasse rundt ved hornene, så fylder det ud, hvor der ingen polaritetsskum er. Så glasset er monteret, og nu bliver der lagt lidt modellermasse rundt hen med øjenbryn og nedenunder øjet, sådan at vi kan lave det rigtige udtryk i bushbucken. Så bliver modellermassen formet hen over øjet, så vi, når skinnet kommer på, får det helt rigtige look. Ja, mundvigen ved at blive sat på plads. Inde i mannequinen er der fræst et lille hul, hvor at selve læbekanten bliver stoppet ind. Så bliver der lim indenunder, sådan
at skinnet kommer til at blive fastholdt med limen bagefter. Altså næsebord, der bliver sat på plads. Igen, hele mannekingen har detaljen indbygget. Skinnet skal bare proppes ind. Og så senere bliver det fyldt op med lyserød plastik. Og monteringen skal sminkes. Der er lavet blodårene, som er støbt i mannekingen. De bliver trukket op her, de er highlightet. Så er pushbokken klar til at blive sat til tørring. Nu mangler vi bare at montere karakalen ovenpå. Så skal vi have sat læbekanten på karakalen på plads. Vi kan se det flotte tandsæt lavet i plastik. Så er sminkningsarbejdet i gang på pushbokken. Skinnet bliver friseret, sådan at hvis der er små urenheder i pelsen, så bliver det taget ud her. Senere skal vi arbejde på sminkning af hovedet, og selvfølgelig selve fodstykket skal gøres klar. Så er foden ved at blive lavet. Det er skumplast, der kommer på, som senere bliver dekoreret, så det ligner jord. Og vi har tilføjet en lille træstup her også, så der er lidt ekstra dekoration på. Så er øret ved at blive sminket, farven bliver lagt på, og for at få det rigtig naturlige look, så bliver hårene knuppet rene, så at det hvide hår, der stikker igennem, det bliver synligt igennem farven. Fodstykket er ved at blive gjort klar. Der er kommet sand på skumpladsen, så det ligner jord. Og nu er lige ved at rense trækanten, så at det hele kommer til at se flot ud. Så er karakalen ved at få den sidste sminkning her. Så er det pushbokkens tur til at få den sidste finish. Så er vi klar til at lige gøre det sidste på fodstykket klar. Så kan vi sætte opstillingen op, så I kan se, hvordan den er blind. Så kommer den sidste dekoration på. Yes. Så er pushbokken og karakalen færdig, og vi synes, den er blevet rigtig, rigtig flot. Vi glæder os til at aflevere den til vores kunde i Danmark.